Læser fra det gamle testamente af 1931. 2. Samuels bog, kapitel 9. David sagde, er der endnu nogen tilbage af Sauls hus, så vil jeg vise godhed imod ham for Jonathans skyld. Nu var der i Sauls hus en træl med navn Siba. Han blev kaldt op til David, og kongen sagde til ham, er du Siba? Han svarede, ja, det er din træl. Da sagde kongen, er der ingen tilbage af Sauls hus, så vil jeg vise Guds godhed imod ham. Siba svarede kongen, der lever endnu en søn af Jonathan. Han er lam i fødderne. Da spurgte kongen, hvor er han? Og Siba svarede kongen, han er i Mikias af Amiels søns hus i Lodebar. Så lod kong David ham hente i Mikias Amiels søns hus i Lodebar, og Mephibosjet, Sauls søn, Jonathans søn, kom ind til David, faldt på sit ansigt og bøjede sig. David sagde Mephibosjet, han svarede, ja, her er din træl. David sagde til ham, frygt ikke, jeg vil vise dig godhed for din fader Jonathans skyld og give dig hele din fader Sauls jordegods tilbage, og du skal altid spise ved mit bord. Da bøjede han sig og sagde, hvad er din træl, siden du tager hensyn til en død hund som mig? Derpå lod kongen Sauls tjener Siba kalde og sagde til ham, alt hvad der tilhørte Saul og hele hans hus, har jeg givet din herres søn. Men du til lige med dine sønner og trælle skal dyrke jorden og indhøste afgrøden, for at din herres hus kan have sit underhold deraf. Men din herres søn Mephibosjet kan altid spise ved mit bord. Siba havde 15 sønner og 20 trælle. Da sagde Siba til kongen, din træl vil gøre ganske som min herre, kongen byder. Mephibosjet spiste så ved Davids bord, som var han en af kongens sønner. Mephibosjet havde en lille søn ved navn Mika. Hele Sibas husstand var Mephibosjets trælle, og Mephibosjet boede i Jerusalem, til han spiste altid ved kongens bord, og han var lam i begge fødder. Det var det kapitel.